De har sindssygt travlt nu derinde, men vi kan ikke vende og spørge dem. Jeg tænker, at vi må bare vente på, at de går ud. Det var ærgerligt, at de stod herude før. Jeg vil sige, at de åbner en video nu. Det kan mindske vores chancer for at få en autograf. Jonas? Ja? Tror du, det kan være muligt? Du kender ham der, at få en autograf, den her signeret på et tidspunkt? Ja, måske. Ja. Der er lidt mærkelig stemning lige nu, ikke? Mærkelig stemning. De er aflyst jo. Er det aflyst? Mens i spillet, der faldt deres production manager ned af scenen og brækkede benet ret alvorligt. Det er en løgn! Som blev brugt ud af paramedics, og så de aflyst showet. Er det aflyst? Ja. Hvem brækkede benet? Det må godt blande sig hans production manager, som også er Kevin Shields baglyst. Han har brækket benet? Ja, åbent benbrud, og det var lige bag Larsen. Shit, mand. Okay. Det var ikke så meget, vi kunne gøre, mens vi spillede. Nej. Shit, nå, okay. Der røg den chance for at få en opdrag. Jeg ved en... Nej, jeg kan ikke snakke om det.